Salam alaikum. Hej og velkommen. Vi skal læse sammen fra lynets kapitel, vers 35. Og det lyder sådan her. Bismillahirrahmanirrahim. I Allah den nådiges og barmhjertiges navn. Lahum adabun fil hayati dunya, wa la adabu al akhirati ashaqqu, wa ma lahum min Allahi min waq. For dem vil der være straf i det nærværende liv, men straffen i det kommende er visselig hårde, og de har ingen beskytter mod Allah. مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقب الدين اتقوا وعقب تلك عقب الذين اتقوا وعقب الكافرين النار. En lignelse af paradisets have, som er forjættet de retfærdige, floder strømmer igennem den. Dens frugt er evig, og det er dens skygge også. Således er deres løn som frygtede Gud, men de vantros løn er helvedes ild. والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضه قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب. Og de, til hvem vi gav skriften, fryder sig over det, som er blevet åbenbart dig. Og blandt de forskellige partier er der nogle, som fornægter en del af det. Sig, det er alene blevet befalet mig, at jeg tjener Allah, og at jeg sætter guder ved siden af ham. Til ham kalder jeg jer, og til ham vender jeg tilbage. وَكَذَلِكَ أَنزَلْنَاهُ حُكْمًا عَرَبِيًّا وَلَئِنِ ابْتَغَتْ أهواؤهم بعدما جاءك من العلم مال ولئن ابتغت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق. Og således har vi åbenbart det som en klar og tydelig afgørelse, og hvis du, og læser, følger deres onde begæringer, efter at kundskaben er kommet til dig, så skal du ikke have nogen ven eller beskytter hos Allah. Det var det. På gensyn.